Jeg hedder Kenny Nygaard, arbejder for Aarhus Psykiatri, og jeg optager i dag en lille video omkring vores hoftebøjer. Det er primært dem, vi ser herinde. Vores psoas major, vores iliacus, derinde. Og tilsammen kalder vi dem for iliopsoas. En af de, skal vi kalde det, smerter, de kan give, er sådan en træthed og ømhed hen over lænden, hvis vi har stået for lang tid, eller vi har siddet for lang tid. Årsagen til det er, at eftersom vores hoftebøjer her, de sidder på forsiden af rygbiblen og herinde bagved, går ned, sætter sig foran på låret, og med til at bøje i hoften og rotere en lille bitte smule ud af. Så sker der det, at med spændte hoftebøjer og begge ben fixeret fast i jorden, og så jo længere til det står, så vil vi opleve den her spænding. Og det er jo fordi, at vi har hoftebøjeren, der sidder, kører ned, sidder fast på lænden, kører ned foran til. Så den her spænding i hoftebøjeren, det vil gøre, at lænden bliver trukket fremad. Vi vil simpelthen få en øget lændesvej. Og det vil skabe den her spænding og ømhed over lænden i statiske stillinger. Og det er som sagt både stå for lang tid, eller siddende for lang tid. Os, der går og døjer med det, vi vil ofte have lyst til at komme op og lige bevæge os. Og det vil hurtigt lindre en lille smule på det igen. En anden ting, de her hoftebøjer, de kan være skyldige. Det kan være smerter foran på benet. I det her område herovre og nede i lysken. Og det er fordi, alle de nerver for det, vi kalder det lumbar plexus, det er det, der kommer herop fra lænden af, går rundt om hoftebøjeren, eller fordi mange mennesker, de simpelthen bare bygget forskelligt, så kan nerven gå igennem hoftebøjeren. Så hvis hoftebøjeren er spændt, så vil vi få en form for irritation omkring de nerver, og det vil resultere i en afspænding i muskulatur, eller måske en så stor irritation, at vi får en form for strålende smerter. Og det kan som sagt komme foran på låret, ind i lysken, eller i det forløb heroppe af. Hvis du døjer med noget af det her, og tror, du har spændte hoftebøjer, så kom ind til Aarhus i stykke 10. Så kigger vi på det. Vi ser altid kroppen med en helhedsorienteret synspunkt. Så vi finder hurtigt årsagen til dine smerter, og gør alt, hvad vi kan for at hjælpe dig.